Velkommen indenfor her i Unibet Expert TV-studiet. Vi kigger frem mod sommerens EM, og Per, en af dine sådan underhunde, når vi lige kigger væk fra de største favoritter, det er faktisk østrigerne, som du har et godt øje til. Ja, hvorfor det har jeg. Det har jeg. Altså Østrig, 38 gange pengene som EM-vinder, det vil jeg nok lade ligge. Men jeg tror godt, at de kan nå langt, for jeg har set et østrigsk landshold, som er det bedste i de sidste 30 år. Marcel Koller, en erfaren træner. De har det, vi vil kalde driftsikre spillere på mange positioner. En Christian Fuchs fra Leicester, en Arnautovic fra Stoke, Julian Baumgartlinger, som er anfører i tyske Mainz, har spillet en rigtig god sæson med Mainz, også en dynamisk midtbaneslider. Og så har de jo altså den helt store superstjerne på det østrigske landshold. Han er også superstjerne til daglig, han hedder David Alaba og spiller i Bayern München. Har en lidt anden rolle på det østrigske landshold, men der er han virkelig også en af dem, der går forrest. I et skisportstosset land som Østrig, så skal der altså meget til for at blive valgt til årets sportsmand. Det har Alaba klaret 2 år i træk. Og så skal man også give dem, at de har fået en relativ overkommelig lodtrækning. Island, Ungarn og så Portugal som topseed i den gruppe. Men det kan vel godt give Østrig mulighed for at tro på at komme videre? Ja, det tror jeg faktisk, fordi vi har et portugisisk hold, som er meget afhængig af Cristiano Ronaldo. Et ungarsk landshold, som bare skal være glad for at være nået til den her slutrunde. Og Island, som er en stor ubekendt. Og jeg tror, der er mange, der vil nok undervurdere Østrig lidt, fordi mange af de her spillere spiller jo ikke, bortset fra Alaba, spiller ikke i de absolutte topklubber. Så Østrig er nok et hold, man kunne finde på at undervurdere. Det skal man passe morderlig meget på. Men Brian, det var en rigtig god kvalifikation, de havde. Østrig, jeg ved, at du så kampen mod svenskerne, som var en klar østrigsejr. Hvad så du dengang? Ja, der så jeg et østrigsk hold spille i tempo, jeg sjældent har set. Altså med en bevægelse. Svenskerne blev ydmyget. De blev nedslagtet på egen bane. Og der gik det lige pludselig op for mig, fordi det er også, som Per også rigtig siger, det er sådan et hold, man ikke lige har lagt mærke til, men som virkelig overbeviste med et fodboldspiller i en anden verden. Så det er igen også, nu har du nævnt et par gode eksempler på nogle spillere, der måske ikke er topstjerner, men de spiller altså i store ligaer. Så jeg forstår godt, at det er et af holdene, som kunne være underdog. Som vi siger, altså en fornuftig lodtrækning, som skal østrigerne være at kigge lidt nærmere på, når der altså spilles EM til sommer i Frankrig. Per Vik smider alle sine penge på en østrigsk EM-sejr, men som gruppevinder, som du siger, det er rigtig godt betalt, og så må vi så se, hvordan det går, hvis de kommer videre til nok afkommende Østrig. Altså en af outsiderne, i hvert fald her fra os i studiet, når der er EM i sæsonen.